Hej og velkommen til den her video. I dag der har vi tænkt os at vise mig og Jonas' krudt. Så lad os bare komme i gang. Vi har 3 store fontæner fra T. Hansen. 50 mm. Thundershots. Ja, Thundershots. De er pænt store. Ja. Så har vi nogle små Thundershots, 20 mm. Et stort junior sortiment fra T. Hansen. Torpedobatteri. Det skyder med sådan nogle heksehyl. Ja, det er sådan noget heksehyl, og det tror jeg alle kender. Ja. 4 Fatamorgana bomberør. De er også pænt store til prisen. Ja. Ekvator. Meget små, men rigtig, rigtig flotte. Ja, de er ikke så store. Så har vi sådan et sortiment med 8 kuglerraketter Kredsløb. til 160 kroner fra T. Hansen. Ja, kredsløb. Og så en ozon, en kl. 12 raket. Ja, en ozon. Og så er der noget rester fra sidste år. Og så har vi opkøbt sådan nogle her bullerraketter. Ja. De er pænt store. Og så har vi også et sortiment herovre, vi fik over for noget, der hedder Børge Royal. Eller det er så fra VVX-eksperten. Koster 300 kroner. Så har vi min familiesortiment. En pakke heksehyl. Missil. Ligesom den der anden en der, den der torpedo der, bare lidt mindre. Ja, sådan en missil her. 100 skud, tror jeg. Ja. Bomberør, som jeg har vundet. En pakke ekvator mere. 4 kredsløbraketter. Ligesom dem der nede. Så har vi en ildsøjle med 2 hyl fontæne. Så har vi et Orion Nightstar 13 skuds batteri. De er pænt hæftige skud der. Og så kommer vi til de vilde batterier. Fix. Og så har vi et Sandstorm batteri. Pænt stort. Og så har vi også et batteri her, der hedder Miami. Det er pænt stort med mange gram i. Og det var faktisk vores krudt. Det var vores krudt for i år. Vi ses YouTube. Hej hej.